Hej, jeg hedder Tove. Jeg kommer fra KFUM og KFK i IKAST. Vi har indstillet Esben til årets ildsjæl 2024. Du stiller din gård her til rådighed for børn, drenge og piger, der kan komme og boldre sig her i et frit fællesskab. De kan boldre sig i halmballer, lave svævebaner her i værkstedet, være sammen med engagerede voksne som dig og andre i klubben Wise Guys. Og det er helt unikt for os i KFUM og KFK, at vi kan tilbyde børn det. Og det kan vi kun i kraft af, at du faktisk stiller din gård og dit område her omkring til rådighed. Jamen, det er helt utroligt. Jeg er blevet så overrasket over det her. Det har jeg slet ikke set komme. Og det er meget taknemmelig for at kan give børn og unge mennesker en oplevelse, som jeg kan fornemme har betydet meget for dem. Og det er derfor, Esben, at vi i den grad synes, at du fortjener at blive årets ildsjæl 2024 og over and out herfra.